Jeg tror, vi er simpelthen på kamera nu. Mm-hmm. Ja. Ja. Jamen, jeg har lige noget, jeg har lyst til at tilføje til sidst, fordi jeg har sådan set haft 4 mænd i mit liv. En ungdomskæreste og et langt parforhold, hvor jeg har 2 børn med. Et kortere parforhold, og så på 5 år, og så nu har jeg et her på 10. år. Og jeg har hele tiden troet, at når jeg gik fra en mand, så ville jeg finde en, der passede mig meget bedre, så jeg ikke kom ud i alle mulige mønstre og udfordringer og konflikter og så videre. Men jeg har jo erfaret, at det gør man. Mm-hmm. Man finder ikke Mr. Right. Men det, som jeg har erfaret eller lært, det er at turde kigge på de ting, der dukker op i parforholdet, i vores relationer, og egentlig rigtig, rigtig meget se på sig selv. Og udvikle det, der er med sig selv. Så det er jo nogle meget vigtige erkendelser, kan man sige. Og det er jo taget selvfølgelig fra lige præcis dit liv, som dine erfaringer har været. Så det er selvfølgelig, du ved, jeg kan sige for mig selv, jeg har jo et 27 år langt parforhold, men det her med, så det vil jo være forskelligt. Men hvis jeg hører det, du siger rigtigt, så sådan, eller forstår det rigtigt, så er det her med, man kan sige, at lede efter, at det løser sig ved at skifte manden ud, kunne man sige. Det er ikke det, jeg hører, du har erfaret. Nej, det er ikke det, der dutter. Det er ikke det, der dutter. Nej. Så det er indeni, faktisk, du har fundet, man kunne sige, den du leder efter. Altså det, du leder efter, den du leder efter. Men man kunne måske også sige med IFS i perspektivet her, dem du leder efter. Fordi det er dem indeni, som laver, kan man sige, udfordringen, eller sørger for, at det bliver svært at være i relationer. Når de går der ikke er blevet set af deres indre forældre. Ja, man kan sige, at det er konflikten. Ja, det er det, der er konflikten. Og det er det, skaber man inde i sig selv. Ja. Og den tager man med sig til næste mand. Og man aner ikke, hvad der foregår, før man begynder at få lys på det. Det giver mening. I terapien. For eksempel hos dig. Så får man lys på det her. Og så bliver der pludselig udvikling i det. Også i parforholdet. Det er virkelig en gevinst. Og man kunne jo sige sådan en positiv sidegevinst, altså at der ligesom kommer det med, men egentlig så det at forandre tingene inde i sig selv, det er allerede en stor gave, man kan give sig selv. Det er en stor gave. En investering. En investering, Og når der så er en udfordring med, for eksempel som du oplevede, at I var ikke enige om at skulle i parterapi, så det at tage det skridt har virkelig flyttet noget, som så også får dig frem til den her erkendelse. Vi kan godt afsløre, Mona, vi havde sådan set trykket på stopknappen, så vi har lige startet kameraet igen, fordi at du, da vi sidder og taler efterfølgende, kommer ind på det her med den her erkendelse. Med, det hjælper ikke. Vi kan ikke skifte dem ud, men vi kan ikke rigtig flytte det, før vi flytter det ind i os selv. Jeg vil sige, det er ligegyldigt, hvilken mand jeg har haft af dem her, så er det her foregået. Så mine mønstre har været de samme. Præcis. Uanset hvilket parforhold jeg har været i. Jeg kunne have ønsket for mig selv, at jeg havde gjort det her ved manden til mine børn. At det havde rykket der. Men det var jeg ikke oplyst nok om, eller klar til, eller hvad det er, der gør det. Altså, nærmest som om det ikke fandtes, eller... Ja, og det er jo en livsproces, og en udviklingsproces, der også har flyttet der derhen til at nu kan du gøre det her parforhold. Ja, netop. Og jo måske også være med til, altså, og hvad skal man sige, at flytte nogle af de sten, der måske stadig er i skoene i relationen til børnenes far. Hvis der stadig er nogle sten i de sko, men det er der ikke sådan umiddelbart. Så skulle jeg grave igen, og det gider jeg faktisk ikke. Nu vil jeg grave i det, jeg er i nu, og give det energi. Meget rigtig indsigt at dele. Tak skal du have for at dele den. Mange tak, Nina.